Fodbold? Skal vi snakke fodbold? Det er faktisk det lorteste tidspunkt, jeg kommer med ind på, fordi igen... Der er ikke noget sjovt fodbold. Det er jo FA Cup og alt muligt fis. Men jeg vil gerne høre... Nu gider vi snakke FA Cup. Nej, prøv, jeg vil gerne høre, altså som Arsenal-fan, og det er et rigtigt spørgsmål. Er I virkelig skuffet, eller er I sådan lidt... whatever. Altså, jeg er hvad, skuffet, men jeg er ligeglad. Okay, det er ikke sådan, I er helt sådan ud af den over det. Jeg føler lige... Det er et rigtigt sådan, spørgsmål. Jeg føler, vi er sådan i en periode nu, hvor... Ja, altså, det sgu, altså, og det lyder bare totalt kliché. Det er det samme som, når man rydder Carabao-koppen. Det er vel en plat turnering, ja, ikke? Altså, så, ja, præcis. Men for mig føler jeg bare, lige nu, der skal fokus, altså bare ligge på all in på det Premier League der. 100%. Det er vores bedste chance nu for at komme tilbage i Champions League. Præcis, vi havde aldrig nogensinde vundet FA-koppen og fået top 4 alligevel. Plus, det har vi ikke bredden til. Og vi har sådan en trup med rigtig, rigtig mange unge spillere, og hvis det er sådan noget med, så skal man lige ro på league. Så skal man lige året efter bygge op. Så kan man, altså så går der bare for mange år. Ja. Og så ender det måske nogle af de her spillere, de sådan der, altså, jeg så i hvert fald, nu skal man ikke tage det for tungt, men sådan, Roy Keane var for eksempel ude at sige, at Bukayo Saka kan jo næsten spille for alle hold, han egentlig ved. Lige nu sådan, at det må måske formæssigt. Jeg ved det, altså, ikke lige for meget i det, men sådan forstår mig, ja. Bukayo Saka kunne jo sagtens, fordi at måske Salah, Mané og alt det der fiser op i alderen, om et par år være sådan, jeg kan sgu egentlig godt disse til Liverpool, ja. Hvis det endelig var. Så det er jo lidt vigtigt at holde de unge spillere i gang, og derfor så tror jeg sådan, Mikel Arteta har jo vundet FA Cup'en, så det er et godt tidspunkt i år at ryge ud af FA Cup'en. Ja. Også bare fordi det er fint lige for bekræftet, hvor dårligt vi egentlig er, når det ikke er vores startende 11. Ja. Men det er så også bare det, der får roligende, fordi vores startende 11 er så god, men lige så snart vi mister én brik, så går det galt. Så når vi så går ned, og vi bruger Holding i stedet for Gabriel, Cedric i stedet for Tomiyasu, altså Lukonga og Patino i stedet for Xhaka og Partey, det er så stort, altså Eddie, Jesus Christ, i stedet for Lacazette, det er så store downgrades. Ja. Og da, når det bare går galt ved en, så når vi bruger 5-6 stykker, så er der bare no chance. Men det er det, jeg har haft sjovt ved at se FA Cup og Carabao Cup i den her sæson, fordi det har været sådan lidt et throwback, at man ser de der gamle spillere, som faktisk, altså, som jeg måske med Arsenal-fan briller på, sådan havde et lille håb om, altså bare kunne et eller andet. Men de er jo faktisk bare elendige. Ja, de er så dårlige. Altså, de er virkelig dårlige. Det er bare sådan, det er totalt throwback fra sidste sæson. Jeg kan mere forstå nu, hvorfor vi endte, hvor vi gjorde sidste sæson. Ja, præcis. Hvor lort mange af dem. Ja. Det er da klart, vi endte, hvor vi gjorde, når Cedric, han spiller så dårligt. Tomiyasu er så god, og bare Holding er så dårlig. Kitty har en skæv pande. Jamen, Kitty, han er bare ikke god nok. Han er håbløs. Han er virkelig dårlig. Han er håbløs, ja. Til gengæld så Tavares. Han er virkelig også dårlig, åbenbart. Det var eddermame sindssygt. Har du set noget af sådan... Så du kampen? Jeg har set highlights, det eneste. Okay. Men det var skræmmende. Okay. Forestil dig at være altså, så det, dårlig. Men det var, han blev hyvet efter 30 minutter, ved du godt det? Fordi han spillede så dårligt. Han blev skiftet efter en halv time. Nej. Manden løb ikke op og lavede nogen overlaps overhovedet. Der er på et tidspunkt, han har bolden uden noget pres. Oh. Der er ikke nogen i nærheden af ham. Han skal lægge den tilbage til Leno. Ja. Han laver det sådan slat den højrebinde. Så den flyver, altså Leno kaster sig ud af rammer af brystkassen, så den røde til hjørnespar. Det har jeg set, ja. Altså han var totalt ude af fokus. Ja. Så piller Arteta ham ud efter 30 minutter. Fair play. Ja. Det tænkte jeg også. Men og det kunne han bare have gjort med den alle sammen. Altså. Ja. Altså, han kunne, hvordan Cedric og Holding spiller fuldtid, giver jo ingen mening. Jeg tror også bare, men igen, det er jo for at spare. Igen, som sagt, jeg har det fint op med, at vi råder ud af FA-kommen nu, fordi vores førsteårsspiller, der er så vigtige, fordi der er for langt ned til anvalg lige nu. Altså for eksempel anvalg i striker-positionen fra Laka til Nketiah. Ja. Det er vigtigt, at vi bare spiller den her en kamp om ugen, som bare Premier League. Jeg bliver ikke... Og det kan jeg sige nu, når vi er nået til en semifinal. Jeg bliver heller ikke totalt heartbroken, hvis vi rører ud i semifinal. Ligakoppen, den er altså også ligegyldig. Jamen, jeg er så ligeglad. Den betyder sgu ikke det store. Også bare sådan, jeg er også bare virkelig pissed over det der med, at det er to kampe. Ja, det skal det ikke. Wow. Så vi har lige slået Tottenham nu, så skal vi kraftedeme møde dem igen. Ja. Altså, jeg er så ligeglad, mand. Ja. Altså, for min skyld, vi kunne have tabt 5-0, og så kunne vi have spillet The Kids i anden kamp. Ja. Altså, jeg er så ligeglad. Det er det, der har været med Arsenal. Vi har jo lige kørt den samme start, eller 8 Premier League kampe. Og det er sjovt nok det, der virker. Fordi de alle bare passer perfekt ind i systemet. Vi har et sted, hvor man sådan har noget konkurrence, hvor man tænker, hvis vi bytter om på dem her, så vil det gøre en stor forskel. Og det er det der sådan lidt mellem, kan man få Ødegaard og Smith-Rowe til at passe ind på samme hold. Ja. Og så spiller man med Smith-Rowe på bænken at the moment, og så skifter ham. Men sådan lige det eneste sted. Ja. Ellers. Der er for langt ned til det andet. Alt for langt. For ringe niveau. Skal I så ikke, I er vel nødt til at hente noget ind i januar? 100%. Vores midtbane er sådan, Partey, Afrika, Elneny, Afrika, Ainsley, taget til Roma, Xhaka, Corona, Lokonga. Corona. Jeg synes bare, det rimer alt det andet. Ja, selvfølgelig. Ja, så er der Lokonga tilbage, og så er der Charlie Patino.
Det, vi har ikke mere. Det var sgu da ham, som jeres fans hypede som sådan den næste store. Men han er slet ikke klar. Han er slet ikke klar. Altså sådan, det er overhovedet ikke. Det var det. Jeg troede, at han var, så til den tid, Messi. Han er virkelig også dygtig. Han var også en, der rent faktisk decent mod Forrest, i forhold til sådan, han panikker ikke med bold. Det, jeg ikke forstår, er, hvad der sker med Callum Chambers. Ja, det forstår han jeg. Han blev årets spiller i Fulham som CDM. Ja. Jeg ved ikke, at de rykker ned. Ja. Men så igen, Ramsdale også rykker ned to gange. Ja. Gør det trods alt rimelig godt. Ja. Han bliver ikke brugt på midtbanen. Nej. Han bliver ikke brugt på højre bak, men Cedric, han har noget endda. Ja, jeg ved det ikke. Ved tror du, vi får top 4? Tror du, vi slår Tottenham? Altså på søndag? Ja. De har ikke sådan, og vi har ikke parter. Jeg tror en uafgjort. Klassisk uafgjort. Jeg frygter dem også, men det er bare heller ikke et hold, hvor der er... Jeg frygter dem netop ikke, fordi de ikke har sådan. Det er sådan, der er... Han er altid god mod os. Ja. Men Thomas Partey... Altså, vi har jo ikke en midtbane. Højbjerg kommer til at mobbe os. Men bliver der ikke også snakke om... Granit Xhaka er jo tilbage. Men han har bare lige haft corona. Og han er jo ikke vaccineret. Så hans corona er værre end andre, fordi han ikke er vaccineret. Nå, det ved jeg ikke. Men Granit Xhaka, det er sådan... Jeg føler, han er en robot. Altså, så når man tænker over, at fuck, han spiller meget. Ja, han er ligesom Ben White. Han spiller afsindig meget. Ja. Det er faktisk ret vildt, at han og han holder sig... Altså, det var jo meningen... Det var jo først nu, han sådan rigtig skulle være tilbage. Ja, han skulle tilbage først være tilbage her midt januar. Ja. Og han var fucking tilbage i starten af december. Og havde lige hele decemberprogrammet, hvor han bare spillede alle kampe. Ja, jeg synes, det er faktisk imponerende. Det så, kan man snakke om hans sådan lidt niveau der, men sådan... Hold kæft, mand. Jeg håber bare... Igen, det er som om spillerne vidste, og sådan Ødegaard ikke vidste, hvad FA-koppen betyder. Er Gabriel ude mod Tottenham? Nej. Han får den der karantændel mod Liverpool. Gå ud for, at det var mod Forrest. Altså, så... Ja, det er vel mod Forrest. Jeg ved ikke enig om, at rødt kort tæller... Er rimelig sikker på, at rødt kort også tæller med i cup-turnalen? Ja, det gør det også. Er det kun én kamp? Eller ja, kun én kamp. Ja, for det er to gule. Okay, så vi har jo faktisk vores forsvar. Ja, lad os se Tomiyasu. Han var jo skadet mod Forrest. Men der, jeg hørte nogle rygter med, at han... Altså, jeg så bare det der med, at både Smith Rowe, Tomiyasu, Gabriel vil være tilbage mod Liverpool og være klar dertil. Okay. Så det ved jeg ikke. Men som, hvis lad os sige, at vi har forsvaret, og vi har de der fire fronter, som vi plejer at køre, og så har vi så mangler vi jo egentlig teknisk set, og jeg ved godt, det er måske en stor rolle, i hvert fald i forhold til efter City-kampen, så er det Thomas Partey, der er den eneste, der mangler. Men prøv at tænke, hvis han gør, som han gjorde mod City, hvor han sætter Ødegaard ned ved siden af, for at få Smith Rowe ind. Det er også bare offensivt. Det kommer til at sejle fuldstændig. Ja, nej. Ja, det ved jeg ikke. Det bliver nødt til at være Lokonga, Xhaka. Jeg tror, det bliver en 0-0 Tottenham Arsenal. Really? Ja. Jeg synes altid kampen er så kedelig, når vi spiller på udebane mod Tottenham. Men nu har de bare... Altså, undtale i sidste sæson, tror jeg. Men det kører bare for Tottenham. Følg bare, de må virkelig være sultne. Ja, det må de altså. Det er også det, jeg tænker. Det, der, altså. Men jeg synes heller ikke, sådan, altså, jeg synes heller ikke, man skal male fanden på væggen i forhold til Arsenal. Altså, overhovedet ikke. Altså, så det kører jo egentlig også. Så vi skal også være sultne. Ja, det kører også for Arsenal. Men vi det er to gode hold, der møder. Det er jo de to hold, der kæmper fjerdepladsen lige nu. Ja, men vi mangler Partey, og det er sådan, det må vi bare ikke. Men de mangler Son. Det må de heller ikke. Kan de ikke bare erstatte ham med? Men hvem? Ja, det er et godt spørgsmål. Præcis. Men jeg synes bare, United har været bevis på, har du ikke en midtbane, så går det fra hinanden. Altså West Ham har været bevis på, har du en midtbane, så virker det. Og nu har vi ikke en midtbane længere. Hvis man spiller... Og derfor så kan jeg ikke være optimistisk. Jeg ved godt, det er selvfølgelig en downgrade, men hvis man spiller med Xhaka og Lokonga, så kan det gå. Det tror jeg ikke. Jeg mener i hvert fald, hvis du går fra Partey til Lokonga, end fra Son til Steven Bergwijn, så er det en større downgrade. Men det er det også. For Partey til Lokonga. Men mindre, at han overhovedet gider at spille Bergwijn, han er jo på vej væk. Jeg er også virkelig overrasket over det kaos, der render rundt. En Ndombele bliver buet ud. Bergwijn skal tydeligvis væk. Altså, og så var der vist en eller anden side. Tottenham, halvdelen af deres hold, burde jo ikke engang spille for dem. Altså, de sejler fuldstændig. Yeah, by the way, hvad er den der hype om Adama Traoré for Tottenham fans? Hvorfor er det, jeg ser dem, at de sidder og går på knæ for at få ham til klubben? Hvad er det, der er så... Han er hurtig. Han er bare... Altså, jeg kan godt se idéen. Et våben. Men jeg kan godt se idéen, og det er slet ikke det. Men det er bare sådan, altså jeg føler, at de er på knæ, som om, da vi var på knæ over Aubameyang, for eksempel, så er der ekstraordinært noget. Men er det ikke en ting i Tottenham med højre backs? Vi hyper dem, som om de er den bedste. Chaturier, Doherty, Emerson. De hyper altid deres rygtede højre backs, de er til. Har de gjort det? Altid. Seriøst? Det, jeg kan især den der Emerson der. Det har jeg slet ikke gjort. Og jeg kan også huske Doherty, det var fordi han var tidligere Arsenal, så de står så fedt, sådan, de var rygtet til Doherty. Han er Arsenal, eller ikke tidligere, han er Arsenal-fan, og så videre, de var sådan, vi er rygtet til Doherty, vi skal fatte med ham. Ja, okay. Han er bare shit. Og Lokonga blev også bare hyped op efter sådan en kamp, og så videre. Er det ikke også derfor, at de hyper netop Traoré? Altså, jeg tænker jo, det er fordi Emerson er så pis. Det er det. At de sådan, okay, prøv at høre, Adama, det kan kun være en upgrade. Ja. Altså, det er sådan, jeg ser på det i hvert fald. Jeg håber ikke, det er fordi, de har set goals og assist compilation den her sæson. Den er ikke over til noget. Ja, det er netop det.
Nej, jeg det kunne være, jeg synes, det kunne være en upgrade. Ja. Og, det ved det, det ved det, 100%. Og et pus på deres højre bak, fordi så bliver den bare bedre offensiv. Og jeg kan huske, at personer siden, så var jeg sådan, hver gang vi skulle møde Wolverhampton, altså, at Darmian var så irriterende med. Ja. Så irriterende. Ja. Man er også en rigtig... Det er ekstremt, altså, hvor stor man kan være, og hvor hurtig aktivation man kan. Imponerende. Ja, det giver jo mening. Jeg føler også bare, at Darmian Torre er en Conte-spiller. Det der, altså, kig på, hvad han gjorde med Victor Moses, for eksempel. Ja, det, måske. Det er sådan, det, altså, jeg ved godt, at det er meget spekulation. Men jeg synes, det skulle være spændende at se. Ja, jeg synes, jeg har jo faktisk predicted den, så. Ja, det er rigtigt.